Og hvad så der, gaming og Amnesia Rasmus her. Velkommen tilbage til afsnit nummer 18 af Hobro England karrieren, hvor vi er i november 2018. Og jeg er faktisk lettere irriteret nu, kan man godt sige, fordi at jeg har faktisk siddet den sidste halve time nu og har faktisk optaget det her afsnit her. Det lyder måske lidt underligt, men ja, jeg havde optaget sådan cirka 10 minutter ind i afsnittet, så var jeg nødt til at genstarte optagelsen, fordi at der skete noget med lyden. Så jeg troede, jeg havde trykket på optag på optagelserne, men det havde jeg så åbenbart ikke. Og det endte så med at have spillet halvanden kamp, næsten. Jeg spiller mod Manchester United, og jeg spiller lidt mod Watford, som vi kan se. Der er jo tre kampe, vi skal spille, og det er det eneste kamp, vi skal spille her i øvrigt. Men jeg spiller hele kampen mod United, og halvdelen mod Watford. Indtil jeg kom ind til halvleg mod Watford, og så opdagede jeg, at jeg ikke havde trykket optag igen på optagelserne, som jeg ellers var ret sikker på, at jeg gjorde, men det havde jeg så meget ikke. Og det er jeg lidt irriteret over, fordi vi fik også et helt vildt godt resultat mod United. Og en rigtig god kamp, synes jeg også. To skud på stolpen havde vi. Og masser af gyldne chancer, og United scorede først til 1-1 efter 17 minutter. Og så scorede jeg til 1-1 i de 90. minut i overtiden. Eller i tillægstiden, jeg ved ikke, om man skal kalde det, men Navarrete afleverer ind til Michael Cox, som løber igennem tre forsvarsspillere og puffer den ind til 1-1 i overtiden efter de 90 minutter. Det var så smukt, sådan virkelig, jeg gik helt i selvsving. Og jamen, det er bare trist. Og i kamp mod Watford, der gik vi ind til kamp med at være foran 1-0 på Traoré efter en aflevering af Michael Cox, men det ligger fortiden til nu. Jeg må bare sørge for at kigge efter noget bedre. Så det er der ikke noget, det kan jeg kun måneder nu, men det skal jeg prøve at lade være med. Vi må bare tage det hele om igen, så i stedet for. Fordi jeg regner med, at I nok gerne vil se mig spille det jo. Men ja, som sagt, så har vi jo en kamp mod United nu på udebane, og de er lige nu på femtepladsen sammen med os, eller del femteplads sammen med os, kan man jo godt sige, med 17 point efter 10 kampe. Så vi må jo bare prøve at gå ind i kampen og så se, hvad der sker igen for mit vedkommende jo. Nå, jeg skal til det igen. Hvilken dag det er på Old Trafford i dag, hvor vi skal imod Manchester United. Og her har vi så Uniteds opstilling, som ligner lidt den, de har lige nu. Med, ja, Valdez han er på målmandsposten i stedet, hvor de kriger jo. Og så har de også købt en Robben, så det skal nok blive veldig skægt. Og så vores opstilling, som egentlig er ret meget den samme, som vi har brugt indtil videre. Nå, men vi sparker simpelthen kampen i gang, så ja, vi må håbe på det bedste. Igen. For mig. Jeg skal nok prøve at lade være nu. Michael Cox! Blokeret. Wow! Den kunne have godt afsluttet meget bedre, den der Sam Gill, men han er kendt for ikke at skyde allerhårdest. Wow, ja okay. Wow! Nej! Det var noget af en sløj afslutning, det der. Nå, så det var ikke nogen særlig spændende heller i det her. I hvert fald slet ikke set i forhold til det, jeg spillede første gang. Men det bliver nok ved med at være pitter over i et stykke tid. Men i hvert fald, i sidste kamp jo, der havde de jo lukket. Der var de jo på 1-0, da vi gik til pause. Så det er på en måde bedre på det punkt der. Men ja, nå alligevel. Vi må gå til pause med 0-0 i hvert fald. Og anden halvleg sparkes i gang. Mike Phillips! Sikke en kasse! Oh my god, og så dribler han også lige ind over det hele. Og smasher den lige i mål. Sådan! Hvor er det vildt det der. Han er virkelig bare fantastisk, han er Mike Phillips. Så lynhurtig, og så lille, og så driblende. Ja. Jeg burde ellers sådan op på wingpladsen i taget for jer. Hvor er det vildt det der. Han tager hele turen selv. Og smasher den lige i mål. Og det bare.
Og så er vi på 1-0 nu imod Manchester United på Old Trafford. Hold det helt op. Og der er hans andet mål i Premier League endda, det her. Hold da helt op. 1-0. Efter 56 minutter spillet. Skal det være 2-0 på Michael Kock. Tæt på, at han redde den der Valdez, men han kunne ikke holde den ind fra Michael Kock af. Godt samspil mellem de to der, og han kunne bare ikke holde den ind fra Michael Kock af og hans fabelagtige skud. Ej, helt sådan. Ja, det var næsten tunnel det der. Redde den næsten med bagdelen, men den slap sgu igennem alligevel. Og så var det Michael Kocks 6. mål. Vi nåede ikke engang at se så meget på det der, men det var hans 6. mål lige nu i hvert fald. Og 2-0 efter en times spil. Jo! Og så er der god chance til Michael Kock igen. Ud til Traoré. Og sikker den. Uselviske Michael Kock tager den ud til Traoré, som sætter den ind fra næsten spidsvinkel af. Jeg ved ikke, hvad der sker for United. Det der, det var bare en åbenlys fejl. Ah, okay, det var ikke helt til Michael, fra Michael Kock, der er den vist afrettet af en forsvarsspiller. Men ja, vigtigt, der tror jeg, at de var ind, og 3-0 mod Manchester United. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg fik 1-1 på dem lige før. Og nu går chancen der lige pludselig ind. Jeg frygter næsten, at jeg ikke har ordnet indstillingerne, men jeg har ikke rodet med dem siden sidste gang. Men ja, Traorés 3. mål i Premier League i hvert fald. Og 3-0 efter 80 minutter spillet. Nu sker det igen. 4-0. What? Hvad sker der? Hvad sker der, United? Hvad er de her gang i? 4-0 på Navarrete. Igen sådan en dum forsvarsfejl der, så bare giver os lov til at slippe igennem. Jeg ved ikke, hvad der sker. Det er virkelig vildt, det her. Og så var det 4-0. Det var 85 minutter spillet. Ja, okay. Det er vist et håb lidt, det der. Og kampen slutter simpelthen 4-0 til os på Old Trafford. Det første, jeg skal have gjort, når jeg i denne her kampen overstået, det er lige at tjekke sværhedsgraden. Og tjekke, om noget er blevet ændret derfor. Hvad er det for et resultat på, mand? Hvor er det urealistisk, men godt resultat i hvert fald i det mindste, vil jeg da sige. Og ingen havde nok forudset det her. Men det skete simpelthen. Oprykkerne Hobro fra England af med 4-0 mod Manchester United på Old Trafford. Og ja, United havde stadig flere skud. De kunne bare ikke helt ramme målrammen. Det kunne vi til gengæld. Vi havde alle skud på mål. Og de havde også meget mere boldbesiddelse end os. Michael Kock, man of the match med 8,8. Og Ryan Phillipsen lige bagefter med 8,2 og Traoré med 8,1. Så ja, det var næsten en god kamp for næsten alle sammen jo. Det er på verdensklasse. Og det er på almindelig verdensklasse også. Jeg sværger, jeg ved ikke, hvad der skete der. Det er det samme indstilling, som jeg tabte 4-0 til Real Madrid med og 3-0 til Chelsea i min egen karriere. Med bedre en spiller end det, jeg har nu. Jeg tror bare, United havde en meget dårlig dag lige pludselig. Så er det så en hjemmebanekamp mod Watford, som i gåseøjne jo er et tophold, der lige nu er på en fjerdeplads. Jamen jeg ved slet ikke engang, hvad Newcastle og Watford overhovedet laver deroppe i toppen, i stedet for et hold som Chelsea, der rykker op på 19. pladsen endnu i stedet for. Men ja, det er også underligt at se, at I også sidder på 5. pladsen nu, men i hvert fald, et tophold skal spille nu, ser ud til jo. Og velkommen til DS Arena, hvor vi skal imod Watford i dag. Og det er sådan, at vi stiller op på fuldstændig samme måde, som vi gjorde mod United. Og så Watfords opstilling, som på en måde ligner den, de har lige nu.
Altså Caputo, Dini og... Ja, det er egentlig det eneste, jeg kan kende, for jeg kender ikke Watford hold så meget, fordi de har købt så meget ind i den her sæson her, til den her sæson her, måske ellers sige, i virkeligheden altså. Men i hvert fald, så sparker de kampen i gang, så lad os da håbe på endnu et fedt resultat i dag. Så skal du ikke bare stå der og vente på den. Hvordan kan han bare få lov til at løbe ind og sparke den der ind? Ja, okay, den var jeg måske også lidt selv skyldig i det der, for... Når der kommer sådan nogle frispark der, så plejer jeg altid at løbe ind med en mand ind i målet, hvis du skulle... Fordi at, ja, der kommer de modstandere laver op sådan nogle sindssyge frispark der. Så troede jeg så til gengæld, der var nogen, der ville tage ham igen. Nu hvor jeg løb væk fra ham, men det var der så bare det ikke, så ja. Den fejl tager jeg sgu på mig selv. Nå, men ja, 1-0 til Watford. Traore! Nej, what? Hvordan kan man miste den der, Traore? Wow. Og ja, så må vi desværre gå til pause med at være 1-0 bagud. Vi har haft nogle enkelte chancer, men ellers har det bare været meget frem og tilbage spil. Og så videre, så videre. Men vi går fra en 4-0 situation på Old Trafford til at være bagud 1-0 mod Watford. Det er typisk FIFA, det er. Nå, men vi sparker anden halvleg i gang. Så lad os håbe på, at vi kan komme tilbage i kampen. Åh, oh, for stolpe! Til med det, Pippe! Så tæt på, mand. Hvad er det her for noget? Hvad er det der? Jeg sparker den næsten op til ham. Jeg kunne næsten have fået assist for den der. Hvordan kan man gå fra at vinde 4-0 over Manchester United, og så kan være bagud 2-0 til Watford med det fuldkommen samme hold? Jamen det er da vældig skægt det her. 2-0 efter 59 minutter spil. Ja, så vil jeg være tilbage, Filho til 2-1. Filhos fjerde mål i Premier League. Jeg vidste ikke engang, han havde så mange, men det har han så åbenbart. Men nå, det var også 2-1 efter 61 minutter at spille. Ah, jo! Åh, Traoré, nu skal den være... Det kan godt være så vildt, den der strik igen! Det er forbi... Selvaki! Lad du bare være med at give ham plads på den der måde der! What? Hvad er det, du har gang i, mand? Hvor er det bare typisk? Jeg ville have afleveret Trippigenti der. Jeg ved ikke, hvorfor selv Værke lige pludselig bare bestemmer sig for at aflevere fuldkommen frem af banen. Det er bare irriterende, det der. Men ja, det har ikke gjort nogen forskel alligevel, for det var i overtiden, de scorede til 3-1.
Så vi er nok ikke nået at kunne score alligevel i den anden ende. Så vi går fra at vinde 4-0 mod Manchester United og tabe 3-1 til Watford med det samme hold. Sådan går det nogle gange. Sådan er FIFA. Pisseirriterende. Og ja, nogle af statistikkerne, de havde i lidt flere skud og skud på mål og den slags. De var lidt mere heldige end os. Måske ja, meget, de var meget mere heldige end os. Nogle karakterer her. Traoré fik en meget god karakter, og det gjorde Filho også. Selvom at de ikke spillede forfærdeligt prængende eller afgørende, men ja, Slovakia man of the match. Sjovt nok. Og så har vi så en udebanekamp mod Swansea, som er på en 17. plads. Så det går ikke alt for godt for dem. Så lad os se, om vi måske kan snuppe et par point eller tre for dem efter det pinlige nederlag til Watford. Og velkommen til Wales, hvor vi skal spille på Liberty Stadium imod Swansea. Swansea's opstilling, som ja, den er nogenlunde med til den, de har lige nu i hvert fald. Så der er ikke så meget at komme efter der jo. De bruger bare Tremel i stedet for Fabianski, men det var deres beslutning jo. Og vores opstilling, hvor der er nogen, der bliver straffet. Det siger, at kommer ind i stedet for, og Risgaard kommer også ind i stedet for. Minucci er også tilbage på skade af, så han kommer ind med det samme. Men vi sparker vel kampen i gang, så ja, lad os håbe på lidt mindre pinligt resultat. Ja, okay. Godt clearet. Godt clearet. Det tror jeg, det var Minucci, der lavede den der. Jeg også fandt Per Christian Grus Torres. I hvert fald. Dejligt. 1-0 efter 5 minutter at spille. Åh, oh, wow. Sikke en redning. Er det straffe, eller det er straffe, det der? Wow. Jeg var ret sikker på, at du blev ud fra kanten, det der. Men jeg tager det, jeg tager det, jeg tager det. Og vi kan se lige der. Ja, det er lige inden for feltet, det der. Næsten lige på stregen. Nå, Michael Koch, kan du så redde os? Venstre side, rigtig side, venstre side, rigtig side, venstre side, rigtig side. Og det var rart det der, for den her kamp her, der er ikke rigtig noget, der har fungeret overhovedet, synes jeg. Så, nå, kom tilbage i kampen på den her måde her, det er dejligt. Og ja, det var så 1-1 efter 37 minutter at spille. Whoops. Oh wow, der var vi heldige. Og ja, det var så første halvleg. Og vi må gå til pause med 1-1. Kunne være meget værre selvfølgelig, men se det aspekt, at de er lige over nedrykningsstregen, så vil jeg sige, at vi skulle næsten have et bedre resultat for det her, men igen, vores mål er jo også bare at undgå nedrykning, og vi oprykker holder den slags, så det burde egentlig være fint nok jo, så ja, 1-1 for pausen. Og vi har en skadet Risgaard, kan jeg også lige se, og ja, anden halvleg bliver også sparket i gang. Åh, oh, Chris and Cruz Torres, wow, den kom ud af ingenting, den der. Au. Sikke kanonkugle af Fandalan! Bang! Så er det så, og det der lykkedes kun sådan cirka 1 ud af 30 gange for mig, det der. Yes, man, så er vi tilbage. Sikke et hug, den bold fik der. Og vi er også lige inde for feltet, så. Men i hvert fald, lidt af et hook af Fandalan der, og så er vi tilbage. Og det var Fandalans første mål i Premier League endda. Hold det helt op. Og ja, så er det 2-1 efter 65 minutter spillet.
Og Traoré! Oh wow, den blev reddet, den der. Og Michael Kock! Navarrete! Det er godt, at han også kan. Han scorede også imod United. Nu scorer han imod Swansea. Sådan, godt løbet ind af ham der. Og jamen, det var også næsten lige overtiden det her jo. Så det kan måske ikke være bedre. Jeg minder ret meget om kampen mod Watford, det her 3-1. Det mål til 3-1 bliver scoret i det 90. minut. Overtiden og den slags. Ja, i hvert fald, så burde sejren være vores nu. Så ja, 3-1 efter 90 minutter. Og så blev det også lige fløjtet af der. Sikker, fantastisk sejr der. Imod Swansea. Jeg vil lige være blandt imod over sammen, men ja, nå. I hvert fald, fantastisk resultat i dag. Ikke ligefrem den mest drængende kamp, vi har spillet, fordi der var en del ting, der ikke lykkedes, og en del ting, der gik galt, men en sejr er en sejr i sidste ende, jo. Igen nogle statistikker her. Vi havde lige mange skud, men vi havde flest af dem på mål. Vi havde faktisk alle sammen på mål. Man of the match, det er simpelthen Per Gaston Cruz Torres. Og det var nok, fordi han fik en assist på en af målene. I hvert fald flot karakter af ham. Og ellers spillede Michael Kock og Fandalaren. Letizia og Selvaki også gode kampe, ser vi ud til. Og Mathias Riis går desværre ud i 3 uger. Kunne være meget værre, kunne være meget bedre, men i det mindste så er han kun bænkspiller lige nu. Så i næste afsnit, i næste måned, der får vi virkelig travlt, må man sige. Vi går fra 3 kampe på en måned til 7 kampe på en måned. Og ja, det betyder selvfølgelig, at vi skal have en straw på dig, hvilke 3 vi skal spille her. Jeg kan også godt forestille mig, at det kunne blive noget i stil med City, Chelsea, Tottenham eller den anden kamp mod City, men det må i hvert fald lige vente og se med. Det er i hvert fald en kvartfinal, vi skal spille mod Manchester City i Capital One-koppen. Men det var så alt for den her omgang her. En noget underlig episode, det her må man da sige, med en hjemmebanekamp, som vi tabte til Watford, og 2 udebanekampe, som vi så vandt. Der er blandt en 4-0 sejr over Manchester United på Old Trafford. Jeg kan stadig ikke forstå det, men United havde måske en dårlig dag. Det sker jo nogle gange. De har klaret sig heller ikke særlig godt lige nu i Premier League, jo, så. Men i hvert fald, så tak fordi du så med. Hvis du kunne lide det afsnit, jeg håber, at du vil trykke like. Og indtil næste gang må I have det rigtig godt. Og vi ses.